Kære seere, vi har sat en lille buket sammen til dem af morskab, spænding og gys. En forhåbentlig medrivende bagatell med kendte skuespillere, iscenesat til deres underholdning og deres velbehag. Ja, det er sådan en up-to-date matador, vil jeg sige. I går morges var det en mærkelig morgen. I aften bliver det en uhyggelig aften. Vil der blive sorg? Der vil være sorg. Men også glæde. Der vil være glæde. Hvem vil le? Hvem vil græde? De onde vil le. Det gode vil græde. Det siger man jo. Riget er en spøgelseshistorie, der foregår på vores allesammens Rigshospital. Og så har vi krydret den lidt med lidt sådan soap-ting. Og, ja, der er nogle læger og nogle sygeplejersker, der elsker hinanden. Og nogle, forstyrrelser, der er på vej ind. Nogle små, lidt pus, der falder en væg. Hospitalet er på en eller anden måde ved at gå en lille smule op i sømmene. Kan du huske den operation, du lavede på Mona et eller andet? Ja. Hun fik nogle men. Ja, Jens. Ja. Sådan hænder vel, når man er noget ruter i skallen på folk? Jamen, kæreste, det ved jeg da. Det ved jeg da. Det var bare det, jeg havde en samtale med hendes mor her i aften. Så? Jeg er bange for, at hun vil klage. Ja, det er jo svært for hende at overskue det medicinske, ikke? Jo. Jeg nåede faktisk, at vi kiggede lidt op og snakke med hende. Noget med det samme? Jamen, glemmer hun i det. Hun sidder jo sin datter i nat. Charmerer hende nu lidt, ikke? Vi har sgu ikke tid til alle de klager, vel? Da vi skrev Riget, der baserede vi det på forskellige virkelige hændelser. Og stort set alt i serien er baseret på hændelser, som så er omskrevet en eller anden lille smule, ikke? Men jeg vil nok sige, at nogle af historien tog vi fra, fordi vi tænkte, at vi bliver nødt til at holde en eller anden form for troværdighed omkring det her. Men så vil jeg sige, at mens vi var på Rigshospitalet, der var der to episoder, som var så absurde, at jeg ville have taget dem fra, hvis der havde været manuskript, tænkte en af den her rundvisning. Så er det jo det sjove ved Lars, at han hader at køre i elevator, ikke? Og hele filmen handler om, at vi kører op og ned i Rigshospitalets elevatorer, ikke? Og han er, bruger sig heller ikke ret meget om lig og sådan noget, vel? Og der er også lig i vores film. I en af de her scener har vi en hjerneoperation, hvor der er rimelig meget blod. Altså når sådan noget med, altså der er blod overalt, og det var ikke sådan overgivet, der er ikke noget splatter over det som sådan en splatterfilm, men der sad han altså langt, langt væk med en lille monitor, langt væk ude på en gang, altså. Og måtte altså have frisk luft, og der gik sådan halve timer mellem optagelserne, og vi andre, vi stod derinde, altså man er i blod til op over begge ører, sådan, og med skalpeller og med gummihandsker på, sådan. Jamen, og vi opererede og gjorde ved, ikke? Jeg troede, at patienten var bedøvet. Det skulle han også være. Mit personlige forhold til lægestanden, eller hvad skal man sige, lægeverden som sådan, er dybt angstpræget, ikke? Det er svært at forklare, hvad den angst går ud på, men det er jo en, stemningen kender jeg fra, jeg som barn lå en del på hospitalet, og utrygheden, og så fornemmelsen af at give andre ens liv i hænderne, er for mig meget ubehageligt. Udbredte nekrotiske partier i lungevævet? Nej. Ja, det ligner ikke TB så meget. Det ligner nærmere en syreskade.
brugte man syregasser ved behandling af TB. Jeg ved ikke, hvad for nogle djævelskaber de har forsøgt sig med i gamle dage. Jeg ved bare, at jeg vil nødig være den patient, det gik ud over. Det har hele tiden været meget afgørende for os, helt fra starten af, at der som grundlag for den her spøgelseshistorie, der skulle foregå på et hospital, at alt, hvad der havde med sådan hospitalsverden at gøre og lægeverden, at det var så realistisk og sandfærdigt som muligt. For kun med hjælp af sådan en, hvad skal man sige, sandfærdig basis, bliver et spøgelse ekstra uhyggeligt. Jeg sværger lydighed mod de konkrete videnskaber og fjendskab mod det okkulte i alle afskygninger. Jeg sværger lydighed til de konkrete videnskaber og fjendskab mod det okkulte i alle deres afskygninger. Og nu, ritualet. Nu vil vi rense dette rum og alle os, der er her, for de levendes larm. Med spøgelser, der tror jeg på dem, eller jeg håber på spøgelser, vil jeg sige. Vi lavede jo forskellige research i forbindelse med manuskriptskrivningen. Der snakkede vi med folk, der havde forstand på det okkulte. Vi havde kun et problem, og det var, at vi var kommet for tæt på. På den måde forstået, at der ligesom er ånder rundt om os hele tiden. Og det eneste, de ønsker, det er, at nogen skal ligesom være opmærksom på dem. I det øjeblik, nogen er opmærksom på ånderne, så står de i kø for ligesom at kontakte. Jeg blev tilkaldt til, ud til Kirsten Rolfes for at hjælpe hende, eller for at forklare hende, hvor at man så hen, når man kiggede på ånder, og hvordan man pendulerer. Og derefter læste Kirsten Rolfes så de forskellige scener op, hvor der var noget spirituelt i filmen, og det snakkede vi så meget om frem og tilbage. Og jo længere vi sådan kom ind i det, så blev jeg faktisk sådan lidt betænkelig ved, hvad det egentlig tal var, de lavede. Ellers nogle nyheder? Næh, ja altså, hvis du ser bort fra ambulancer, der kører rundt af sig selv, og små blødende piger i elevatorskakterne, så... Hvad mener du? Det er bare buller, og han skører mor, der render rundt og tærer sig. Det vrimler med spøgelser. Gennemsigtige er de, det kan man kende dem på. Regn mig og røven. Bare gå til fru Truse, hvis du ser nogen, hun bliver henrygt. Hvor ære bevares. Du er ikke faktisk så høj, jeg hørte om hende, den lille pige. Hun advarer os om, at vi skulle være forsigtige på optagelserne og ja, i det hele taget, når vi arbejdede med det her materiale. Jeg bad Kirsten Rolfes om at beskytte sig, fordi at det kan være lidt ubehageligt, hvis de pludselig kommer. Og når man tilkalder dem på sådan en film, så går ånderne ikke se forskel på, om det er film eller virkelighed. Og så kommer det jo. Hvem? Hvem havde svigtet dig? Var det nogen af din familie? Hvorfor må jeg ikke få lov at tale med mig i forskelløje? Jeg vil bede den anden ånd, som er herinde i rummet, om at forlade os. Hun sagde også til mig, at når vi var færdige med en scene, hvor jeg havde mediteret eller haft forbindelse med den lille pige eller på anden måde, så skulle jeg slå korsets tegn for mig. Og helst gøre det hjemme i mit hjem også, ved hver stuevindue, fordi de forsøger at trænge ind. Og det må jeg indrømme, det gjorde jeg altså også. For jeg tror på det, men jeg gør ikke grin med det, og jeg kunne ikke drømme om at gøre grin med det. Det viste sig jo så hurtigt, at de folk, som ligesom var mere åbne over for ånderne, har haft en masse forskellige oplevelser i forbindelse med produktionen og efterarbejdet på filmen her. Ja, vi har nogle lydfolk, der har måttet forlade arbejdet på grund af åndernes tilstedeværelse. En aften havde jeg taget en video med hjem af ride for at skulle sidde og hygge mig og se den. Og jeg havde ikke set mere end 5 minutter af den, da min kat begyndte at gå skrigende rundt. Rigtig bange med maven hen ad gulvet og urolig rundt i hele huset, indtil jeg havde set alle 5 timer, så faldt den til ro. Sådan havde jeg aldrig set den opføre sig før. Der er det jo.
Ja, det var godt, ikke? Synes du også, det er mærkeligt? Jeg tror meget på, at der kan være nogen, der har set under på grund af arbejdet med den film. Det er meget naturligt for øvrigt, fordi når man arbejder med det, så kommer det jo. Man kan ikke bare kalde på noget, så tror det ikke kommer. Så de kommer, og de kommer strømmende. Jeg så jo her for et års tid siden, hvornår det har været Twin Peaks i fjernsynet, og blev meget begejstret, det må jeg sige. Og så slog det mig, at jeg i høj grad havde arbejdet med venstre hånd på det her projekt. Min far har givet mig en ny dukke i dag. Og hvor gammel er så du, Ellen? 9 år. Man kan skrive sit navn med højre hånd, eller de fleste mennesker gør jo det. Og så kan man så prøve det en gang imellem, sådan for sjov. Og skrive det med venstre hånd i stedet for. Og så kommer der nogle mærkelige kruseduller ud af det her, som jo synes fremmed for en selv. Det er jo ligesom, det er jo ikke min underskrift, og alligevel er det min underskrift. Så kan jeg så tegne et lille hus, ikke? I min begejstring stiger og stiger, ikke? Og det vil så sige, at jeg kan nu servere nogle ting, som hvis jeg havde lavet dem med højre hånd, ville have været banale ting, som jeg slet ikke ville beskæftige mig med. Dem kan jeg nu servere med en stor, stor fryd. Ikke? Og det er princippet for den her series tilblivelse. Op på siden af den bur. Lad os se, om vi kan se hende. Nu er billedet ved at være færdigt, og nu kommer det på skærmen, og så skal du sammen med den øvrige befolkning se noget tv, som de formentlig aldrig har set mage til. Og her tager jeg ikke stilling til, om det er genialt eller dårligt, men det er i hvert fald underholdende og spændende. Jeg håber, de vil tage dem tid til at være sammen med os, når riget går i luften. Mit navn er Lars von Trier. Jeg ønsker dem alle en rigtig god aften. Og forresten skulle de vælge riget, så være velberedt på at tage det gode med det onde.